Lige lidt tanker omkring valg af mellemtone. Det er selvfølgelig også Scanspeak. Det er en Revelator 15M 4531 G00, tror jeg. Jeg er simpelthen vild med den enhed, fordi en af udfordringerne ved højtalerenheder, det er, at i virkeligheden så er det en fejl, at de er runde og symmetriske. Hvis man forestiller sig en kirkeklokke, så ringer den jo ved en tone, og jo mere symmetrisk og lige den er, jo mere har en tendens til at ringe. Det specielle ved den her højtaler er, at membranen er slisset op, og så er der simpelthen lagt dæmpet lim ind i slisserne. Der sidder simpelthen nogle dygtige damer nede på Scanspeak i Hvidebæk og limer det med hånden. Og det handler om, det er, at den ikke skal være symmetrisk og lige. Jeg er vild med den enhed. Jeg har brugt den i mange højtalerkonstruktioner. Den lyder fantastisk.